Det bliver uden tvivl to nervøse og nervepirrende kampe, når Esbjerg og Horsens skal finde ud af, hvem af de to klubber, som rykker direkte ud af Superligaen. De åbner altså de her ude hjemmekampe i Esbjerg. Ja, jeg har bare skrevet nerver uden på tøjet og måske endda endnu længere ude. Du skal ikke være nervøs, Anders. Det er bare Emil. Jeg er ikke nervøs. Det er bare Emil. Det er bare mig. Det er bare dig, Emil. Ja. Men den her første kamp? Altså jeg vil sige, først og fremmest, det er ikke nogen overraskelse. Det bliver de her to hold, der mødes i kampen om direkte nedrykning. Altså, det er, og, den, og den pulje var også svagere end den anden. Det er sandt. Det er sandt. Og det er, det, så det er vel i særklasse Superligaens to dårligste hold. Så strukturændringer eller ej, så ender det med, at de to hold, som har, ja, har siddet dårligst over hele sæsonen. Ja, det vil jeg faktisk sige. Og jeg tror også, det bliver mere sjældent end kønt. Det her kunne det meget vel udvikle sig til. Sidste månedskamp i Horsens vandt Esbjerg 3-1, men det er jo sådan lidt et freak result, for det plejer faktisk at være relativt målfattigt i kampene mellem netop de her to klubber. 5 mål var der scoret i de foregående 6, så jeg kunne godt se det her blive netop, som du siger, en kamp med nerven ude på tøjet, godt blive målfattigt her. Ja, jeg er fuldstændig enig, og bare lige en kommentar til Horsens, som jo var efterårets kæmpe sensation et langt stykke hen ad vejen. De overpræsterede så voldsomt og havde kæmpe succes med de der primitive dyder. Det er ikke for at tale det ned, for det er jo effektivt nok, men simple dyder, dem satte de godt nok trumf på med, og efter de har tabt nogle nøglespillere omkring det, ikke mindst kaptajnen Mathias Nielsen, så synes jeg bare, energien er gået ud af det hold. Og så er jeg bare nødt til at sige, at det var flot, det de præsterede i kamp 2 mod Viborg her. Altså, der lavede de faktisk chancer, flere chancer, end jeg havde forventet, de ville. Det er måske det, der lige taler imod et målfattigt spil, hvis de kan skabe sådan et kampbillede igen. Men jeg er fuldstændig på linje med Emil. Jeg har spillet sådan et Asian-spil i første halvleg under et mål, så hvis der bliver lavet lige præcis et mål, får en skud tilbage. Og det var stadigvæk relativt primitivt, ikke? Det Horsens lavede. Okay. Du siger, de skabte chancer, det var lange bolde. Effektiv spilletid, den er også lav. Ja, det må man sige. Det må man sige. Esbjerg, vi så de to kampe mod AGF, at det ikke er det skarpeste angreb, de render rundt med. Jeg tror på en uskøn affære, og det bliver under 2,5 mål. Under 2,5. Ja. Højst et mål i første halvleg, det ligger også godt meget tråd med mit spil. Jeg havde lidt fidus til, at vi skulle have nogle lidt nervøse også kampe i forrige runde af de her knockout-kampe. Der blev lidt mere løsluppen, men altså Esbjerg spillede 0-0 med AGF i den første kamp i deres. Jeg kunne meget vel forestille mig, at vi får sådan en lignende. Jeg går faktisk plank ud og spiller faktisk 0-0 i første halvleg. Jeg tror, vi har den her kamp op i 180 minutter, og så det har også i øvrigt været udeholdet, som har vundet de to indbyrdes kampe i slutspillet 1-0 og så altså 3-1, som vi hørte. 0-0 efter første halvleg.